Påskeerklæring noteret af referent Pip. Foreningen for Påskeharer 6. april 2015. Vi vil i Foreningen for Påskeharer hermed offentliggøre vores stærkeste ønske om en hyggelig påske. Foreningen for Påskeharer har fået nys om, at en teatergruppe forklædt som krigsofre vil hjemsøge København og dens indbyggere. De ønsker at skabe fokus på Danmarks krigsdeltagelse og ofrene heraf. Denne udnyttelse af påsken er dybt uacceptabel. Vi lover hermed at opspore og forpurre disse varylers forsøg på at bringe krigen og Danmarks krigsdeltagelse på dagsordenen. Vi lover at trøste de tilfældige ofre og uddeler i påskens navn chokoladeæg til enhver, der har hænder. Vi ønsker alle danskere en tryg og fredelig påske. Har I set det døde kors? Har I set krigens ofre? I skal ikke tage af dem. I skal bare holde påske, og I skal være glade. Glædelig påske! Glædelig påske! Vi skal hygge os og have påskeøl og påskefrokost. Glædelig påske! Vi skal ikke se på det døde. Vi skal ikke lytte til, hvad de Kan de døde komme væk? Kom væk med jer! Det er ikke jeres skyld, de er døde. Vi skal ikke have dårlig samvittighed. I skal ikke lytte til dem. Det er ikke jeres skyld. De er døde, og bomber skaber fred. I skal bare holde dejlig, glædelig påske. Vi skal ikke læse de her sedler. Det handler om krig. Vi skal bare fejre på. Det er krigens ofre, og dem skal man ikke tænke på, når det er påske. Vi vil bare holde dejlig påske. Det er bare at komme ud af toget. Det er godt. Spændt.